Vi tager hagesmækken af og putter sutten ud i skuffen. Sutter og hagesmække har de seneste 18 år været en fast bestanddel af Bettina Rickens dagligdag. Du er simpelthen så dygtig, er du. Hjemmet i Christiansfeld er samtidig også hendes arbejdsplads, og det er her, hun sætter en ære i at give sine dagplejebørn omsorg og tryghed. Jamen det at have roen med sig. Roen til at tage sig af de små mennesker. De har ikke behov for, at der skal ske 10.000 ting hver dag. Du kan godt tygge det. Det er godt. Jeg kan se, at du tykker det fint. Den hidtil største undersøgelse af de danske dagplejere viser da også, at det er lige præcis det, hvor din albuer, som de fleste er så gode til. Du er simpelthen så god, er du. 65 danske dagplejehjem i 6 forskellige kommuner er blevet observeret, og konklusionen fra forskeren er klar. De er gode til at skabe ro, de er gode til at skabe tryghed for børnene, og de er gode til at skabe interaktioner, altså dialoger med børnene og få børnene til at åbne op og snakke om alle mulige ting. Den kontroversielle forsker Ole Henrik Hansen fra Aarhus Universitet lavede sidste år en omstridt undersøgelse af de danske vuggestuer. Den konkluderede, at børnene der, citat, gik rundt som zombier. Afhandlingen fik kritik, men er netop blevet godkendt. Omvendt positivt forholder det sig med den danske dagpleje, selvom der også her er brodne kar. Og det er måske dagplejens akilleshæl, at det kan være svært som forældre at vide, om det er en god dagpleje, eller det ikke er en så god dagpleje. På vej til årets dagplejedag nede i byen, kan Bettina Ricken konstatere, at der er færre kolleger at mødes med. Siden 2007 er der på landsplan 4.802 færre dagplejere. Det svarer til 14.545 færre børn i dagplejen. Til gengæld er der kommet 12.999 flere børn i aldersintegrerede institutioner. Jeg savner sådan, at man undersøger, hvad er det, der gavner barnet bedst? Hvad er det, der gavner familierne bedst? Kan vi finde nogle bolde? I Kolding Kommune er der lukket 54 dagplejer siden 2007. For lederen af dagplejen lyder en del af begrundelsen, at det er svært at holde styr på økonomien i de små dagplejeenheder. Men handler det så mere om økonomien, end det handler om kvaliteten? Jeg tror, det handler om lidt af begge dele. Jeg tror, at kommunerne er presset økonomisk, og det gør selvfølgelig også, at man tager nogle valg, hvor man også nogle gange må vælge ud fra økonomi mere end kvalitet. Mina Hansen er mor og pædagog, og en af dem, der bevidst har valgt den uuddannede dagplejer frem for institutionen. Lige nøjagtigt af hensyn til, at der er en anden ro, omsorg, nærvær, en anden relation i en dagpleje, der er i en vuggestue. Jeg synes, at den kvalitet, vi har i dagplejen hos os, den er alt for god at lukke ned for.